God aften og velkommen tilbage til Pro Broadcast Magazine. I aften har vi været så heldige at få besøg af Erling på Videoteknik, hedder du. Hvad, kunne du fortælle lidt om dig selv til at starte med? Det kan jeg godt. Jeg har startet egen virksomhed op her efter i for godt to og et halvt år siden. og okay, jeg ja. tilbyder forskellige ting og sager. Hvad, hvad, har du lavet før? Jeg er uddannet radiomekaniker tilbage i 70'erne, og i 84, tror jeg det var 84, jeg startede med at arbejde med professionel video. Og så har jeg så haft de sidste 20-22 år har jeg arbejdet for en japansk kamera- og monitorproducent. Hvordan er du kommet med på det? Øhm, det var lidt tilbage, da jeg var ansat hos JRI, ja. hvor øh, den øh, JRI ville lukke deres broadcastafdeling ned. Det er nogle af de gamle rødder i branchen. De kender JRI, og de, øh, de, jeg havde så teknisk kontakt til det her virksomhed, som som der solgte kameraer og monitorer. Og de spurgte så, om jeg var interesseret i at starte et, et kontor i Skandinavien for, for deres produkter. Og det gjorde jeg så, og det har jeg så kørt ind til for to og et års tid siden. Og nu er du så blevet helt selvstændig ude over dem? Ja, nu øh, det var det meningen, at jeg sådan ville trække mig lidt tilbage fra det. Jeg har haft øh, temmelig travlt med det her, og har kørt markedsmæssigt hele vejen op og hele vejen ned. Og øh, så vil jeg sådan lige tage det stille og roligt for det. Jeg synes ikke, at der var så meget behov for det, som jeg prøver at stå for. Det er noget med billedkvalitet og teknisk kontrol og sådan noget af nogle ting. Så, men det begynder at vende tilbage, så nogle kunder opfordrer mig til at starte egen virksomhed op, og det går faktisk udmærket. Så der er kunder i bæksen nu? Der er, kunder, der, er, kunder, i bæksen, ja, så jeg laver mange forskellige ting. Hvad er det så, I tilbyder hos, eller hvad du tilbyder hos Videoteknik? Ja, altså, jeg har jo den, den, den det udgangspunkt er jo selvfølgelig service, det er jo reparationer, kalibreringer, vedligeholdelse og vedligeholdelse af udstyr. Og det er meget kamera og noget monitorer. Der er lidt optik i og sådan lidt forskelligt. Der, der er, der sådan nogle servicemæssige ting, men de servicemæssige ting er der jo ikke så meget med, at der ikke er nogen bevægelige dele i kameraerne mere, så det er ikke sådan, at så det går i stykker på samme måde, som når det rullede bånd i gamle dage. Så det er mere med nogle kalibreringsmæssige ting og sådan noget, og nogle vedligeholdelse, jævnlig eller daglig vedligeholdelse på udstyret. Og det er der meget af stadig? Der er, der er lidt, men der er ikke nok til en fuldtidsbeskæftigelse overhovedet ikke. Men der er nok at, øh, at kigge på. Men du siger, du siger, du siger at det med udstyret, med, at det, det, udstyr, man, man køber i dag, ja. Af kamera, eller så. Mm. der er en lidt mindre bevægelige dele det, der udskiftning ja, det udskiftning og sådan noget. Bestemt. Ja, og det, det er jo blevet meget mere stabilt udstyr, så ja. det bliver også fra kundens side, altså fra tv-stationerne og fra producenternes side, så bliver de ikke serviceret på det niveau, som det gjorde i gamle dage, for det, der var det jævnligt at kom ind og blive renset. Så bliver det lige tjekket, og så bliver det lige ditten, og så bliver det lige datten, og så bliver lige skiftet en vindhæt, og der bliver lige skiftet et gummihåndtag, og sådan noget. Det kører lidt længere tid nogle steder, men der er nogen, som der gerne vil have, at udstyret er oppe og at være i orden, så det laver jeg for nogle tv-stationer og nogle okay. private mennesker. Og du tilbyder også andre services, ved jeg. Jamen, det gør jeg da.